Hej og velkommen til noget mere minigames Ja, sammen med Victor. yeah. Og velkommen. Og for, hvad episode er det for dig? Det er episode 7 for mig. Ja, det er episode for mig. Det er også lige meget. Og I kan se, at jeg ikke har min nissehue på i dag. Det er ikke så meget jul mere. Nu skal I se noget nyt ved min skin. Når jeg twerker, så er der ikke noget tøj dernede. Der er bare en fin mås. Jeg kan også twerk. Jamen Victor, prøv at kigge på min mås, når jeg twerker. Så er der hudfarve. Det skal du se noget fra. Så skal du lige se nedefra. Ja, jeg kunne ikke se det, for der hvor jeg stod. Så skal vi begynde. Ja, men jeg kan godt twerk rigtigt. Men før vi går i gang, så tyr den intro for helvede. Ja, min har været der, så... Ja, det er vi ikke. Hey Victor, I have some amazing reports for you. Come see me. See me faktisk, fordi... Går du ind og... Jamen, jeg Hvad? tager lige min... Daily Fucking reward. idioter, altså! Hvad er det? Jamen, nu tager jeg har noget fucking fuck til det, og leg. Idiot. Nå, hvad spiller vi? Vi spiller noget... Ej, Wizard! Wizard! Ja, godt sproget. Jeg vil være... Ja, you kid, eller Wizard kid. Humans cannot use wither kit. De siger, start som Wither. Jeg starter som Wither! Skip, det gør jo jeg ikke. Faktisk langt. Human Fighter 9000. Okay, nu skal jeg faktisk flygte fra dig. Wow, okay. Ja, du ved godt, vi kan ikke se en skid. Ikke? Nej. Tager man fall damage? Nej, okay, heldigt. Sådan der, så kan vi se noget. Ikke. Dunke det. Jeg gemmer mig herinde. Det ved jeg. Tror jeg ikke. Jeg kan ikke se en skid! Jeg har aldrig prøvet at spille som Wither før, men det er fucking sjovt. Ja, du kan ikke se en skid. Fucking sjov. Jo, nu kan jeg godt. Det er bare lige starten. Tænk lige, kan man tage over. Human Finder 9000. Kan du så finde os? Ja. Okay, kan du finde mig? Det er dig, jeg så laver. Jeg tror fandme, jeg så dig. Det der er hvad svært. Det er jeg sådan set er meget glad for. Er det ikke dig, der er deroppe? Nej. Oh fuck, dig! Bare klikket efter mig. Oh fuck. Au. Waterbomb in the face. Au. Ny waterbomb. Hvor virker de waterbombs ikke? Ej, jeg kan ikke se en skid! Sådan der. Smut. Jeg dør for hårdt. Jeg er død. Human Fighter. Sådan der. Fuck, det er sygt. Men hvis ikke jeg bliver lavet op igen, så tror jeg bare, jeg klipper til næste fucking game. Okay. Men jeg er stadig lige. Ja, du spurgte du en wither. Ja. Jeg vil finde dig. Jeg kan se dig som wither. Eat it, bitch! Are you stupid motherfucker? Er der bare ingen, der tænker på at leve min krop op? Åbenbart ikke. Der var en, der stod og skød efter Human mit liv. Finder. Der var en, der stod og fucking skød på mit liv. Det er fandme gay. Fucking gay. Han døde. Der er en der. Måske vil han leve mig op. Han gemmer sig for godt. Han. Eller, Ja. de gemmer sig for godt. Jeg kom jo lige i live igen.
Så vi klipper ikke så langt den der. Fuck, han var god. Nej. Ja, okay, vi klipper til næste game. Jeg døde lige igen. Men Han hvis jeg bliver dræbte led- mig. Så vi ses, når jeg kommer i en nyt game. Ja, dunker det. Jeg tror faktisk, der kommer copyright på den sang. Det er det værste. Spurt. Den er ret god. Spurt. Der er 3 personer tilbage. Der personer tilbage. Tilbage. Det var et godt gammeldags. What dunker Human Finder. time left. Der var ikke så langt. Hjørner bare rundt af, eller flyver bare rundt af, eksploderer det hele. Dunker det. Så er der en, der skriver, vi can win. Det tror jeg ikke helt. Jo, det kan de godt. De er 2 tilbage. Og de gemmer sig røv godt. Og vi har, og der er 40 sekunder tilbage. Så det tror jeg faktisk godt, de kan. Okay, måske. Human Finder! Human finder! Der er han! Der er han! Jeg ser ham. Dunker det. Kender ikke engang den sang. Så det er det, vi egentlig synger. Så føler man sig sådan lidt som en fej. Nej! Nå, han Ja, døde. Jeg vi dræbte ham. vandt. Ja. Nej, der var han! Der var den sidste fucking... Jeg skal så nu spille Nå, nu spiller vi Dragon. Dragon Topics. Hej, Karl, det Creeper. Kald det kræber. Okay, jeg kunne godt købe et nyt kit, men det gider jeg ikke. Det kunne jeg også, men så meget synes jeg ikke, jeg spiller det her. Nej. Og desuden, der er så meget, man kunne. Hej, Victor. Det skal ikke- Jeg er op til dig. Man skal ikke dræbe hinanden i det her. Det er ikke det, hvor man bare skal escape. Der kommer dragons, og dem, de er ikke så søde. Jeg gemmer mig inde i et Kan hus. jeg komme op på det der træ? Kan jeg komme op på det der træ? Hvis jeg kan komme op på det der træ, så bliver jeg glad. But, oh my god. Det kunne jeg! Nej! Jeg fucking failede det knip. Jeg vil ind i det her hus. Slap helt af nu. Hvorfor er jeg på fornemmelsen, at det ikke er godt at være inde i det her hus? Kom nu. Sådan. Åh, fuck. Ved du? Det var en drag. Hey, hvis dragerne, hvis de rammer en, det kan man godt overleve, ikke? Jo, men de skader dig. Ja. Hvorfor står I? Og du skal tænke på, at du har kun lavet armor på. Hvorfor? Nej, der... Ja, jeg faldt ned. Okay, vi gider... Jo, jeg klipper til næste game, så vi ses om fucking lidt. Vi ses i 0,001 sekund. Okay, for dem, så det er jo bare sådan, like, 0 time. Ja. Men for min seer, ja. Har du sådan nogen? Jeg har 4 subs. Ja, okay. Fuck, jeg fik et chok af den her knip. Fik et chok af den her knipdrag. Nej! Nej, jeg tror lige, der jeg faldt noget død. Jeg har ikke sat meget HP tilbage. Og jeg skal lige op. Nej, så fucking fejler det, så jeg kunne komme op. Det er kraftet med løgn. Lort! Op. Så der. Nej, what? Åh, der kom en dragon. Ja. De dør nu. Alle sammen. Pis. Nå, men i hvert fald så klipper jeg til næste game. Næste gamme. Næste gamme. Jeg har faktisk også fået Robin Samse armbånd og Robin Samse badget. Hvor finder du det fra? Yu-Gi-Oh! Det kan man finde på deres online webshop. I know. Men det ville have været hedder, hvis der stod
Så nu stod GXP Gaming på. Nå, vi er tilbage i et nyt game, eller noget. Hvorfor skulle der stå GXP Gaming på? Fordi det så er en Robin Samse. Sneaky Assassin. Okay, skriv ned i kommentaren, hvad synes I, der er bedst? GXP Gaming eller Robin Samse? Alle ved det jo i forvejen. Ja, men i hvert fald så skriv ned i kommentaren, hvad I synes er bedst, Robin Samse Ja, eller GXP Ja, Gaming. bare gør det på hans video. I behøver ikke gøre det på min. Må gerne. I behøver det. Au! Bitch! Bitch! You dumbass bitch! Bitch! Og har jeg fornemmelsen, at hey, hvis man dræber normale vilde, de også, hvad sker der så? Så sker der ikke noget andet, end folk kan se, at der er en player. Ah. Ej, okay! De bruger bare hele tiden smokes! Hvad gør de der smokes? Ikke så meget. Nå, men jeg døde, så jeg klipper til næste game. Så er vi til bare Ja. Bombloppers. Det er pisseirriterende kedeligt game, ja. Ja, det er bedre end det. Jeg fandt en game nu! Yeah! You found 14 flesh hooks. Jeg synes selv, jeg var rigtig, Ja. jeg synes selv, jeg var rigtig god til engelsk. Ah, fuck, jeg fik et chok. Han begyndte at springe i luften. Dobbeltjump effekt. Handball. Yeah. Nuggets. Bat blaster, paintball gun, flash hook. Det er dem, der jeg fik. Det gør de jo. Okay, det er bare sådan en, man kan kaste. Nu må jeg ikke bruge dem længere. Jo, det var lidt sjovt. Ja. Okay, er du klar til at vinde? Ja, altid. Altid. Fuck, han kaster jo. Fuck. Ja, vi kører der til. Næste Jeg fik en. game. Jeg døde. Jeg fik 2! Og vi var røde, hvad? Nej, vi var blå. Men hvad? Sikkert. Yeah, vi vandt. Det var fucking et hurtigt game. Jeg tror, jeg var rødt hold. Ja, det tror jeg faktisk også, du var. Nå, jeg er tilbage igen. Ja, jeg er ikke klippet. Jenny. Nej. Hvad var det nu det her? Det var det, vi ikke kunne finde ud af at udtale. Det er det der, hvor du sagde one in the river, men jeg kunne godt sige, det var et Q, men jeg var stadig... Jeg er stadig meget i tvivl, hvordan det her udtales. Ja. Men river. sådan er det. Sådan er det. Ja, lige. Okay, nu vil jeg flyve. Jeg vil flyve på livstagets krone. Copyright, tror jeg. Jeg tror i hvert fald, der er copyright på. Det tror jeg ikke. Okay. Jeg synes jeg, du går lidt for meget op i det copyright. Nå, er det det her lort? Vi skal dræbe hinanden! Rip headphone user V1. Nej! Nej! Så er han død. Og jeg er ved at dø lige der. Sindssygt skud! MLG, mand! Hey, hvis man først dør, lever man så op igen. Ja. Ah. Er det det? Fuck, den der kælling har et sværd. Holy cow. Ej! Bliver man one-shottet af en bue, eller hvad? Ja. Fuck det. Nej, fuck! Nej, så kommer ud fra klappen kælling. Dø i det. Jeg dør da. Rip headphone user V2. Nej, hvorfor kan jeg komme? Slap dog af. Jeg tror lige, jeg ligger en, hvor der står rip headphone user, end det der kommer. Bare sådan rip headphone user, så kommer det bare. Så giv mig nu et kill! Fire! Fire! Fuck! Fuck den. Ja, der fik jeg et kill. Ja! Ja, jeg fik skudt det en ned. Fuck.
Så rammer jeg lige ved siden fucking af. Det synes jeg faktisk er meget sjovt. Ja, det er bare irriterende. Au, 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 au. Au, pæve. Ah, fuck! Lortespil, jeg gider aldrig spille det igen. Nej, så får jeg fucking den her lorte sidste plads. God dang it. Kan vi tage en pil, hvor jeg skyder mig selv? Hey, hvad hvis man skyder sig selv? Får man så point? Jeg har et lorteliv. Runner Colosseum. Jeg kan slet ikke... Altså, der er så mange minigames hen på Mineplex. Det er altså sådan... Så jeg kan slet ikke huske, hvad nogle af minigamesene er. Jeg kan huske få af dem. Ja, det kan jeg også. Nå, Ja, det jeg her. tror, er det ikke noget spliff eller andet? Jo, men det er det der, hvor blokser forsvinder under der. Oh, fuck. Det er også spliff af en art. Fuck. Nå, kan man ikke slå? Fuck! Shit, jeg er i hvert fald ned. Jeg faldt ned. Altså ikke helt ned. Halvt ned. Oh god. Nej. Jeg er nede på... Wow. Wow, jeg havde lag lige der. Hvorfor holdt den op med... Det må Wow, det havde jeg også det må- virkelig der. Det må jeg da jeg kraftedeme døde. med undskyld. Jeg kigger lige op i luften for at minimere min FPS. Ja, men... Ja. Det jeg Ja. klipper til næste game. Vi er tilbage, bag. Var det lidt for mange gange bage? Og det her, det bliver nok sidste game for mit vedkommende, hvis ikke der video skal blive alt for fucking lang. Men så er det også mit, fordi jeg synes, det er lidt kedeligt at lave et game selv. Hvad går det her ud på? Det er det der, hvor der er en... hvor der kommer et wither-skelet, og så skal du... Flygte? Ja. Det er jo det der, hvor jeg stod på det der hus. Jeg tror, det var i 6. episode af Minigames. Hvor jeg stod på det der hus, og så kommer der bare nogle, et wither-skelet bagfra, og jeg havde ikke set det. Jeg fucking godt huske. Det er så sjovt ud. Det er med trist. Ej, det så jeg godt. Fuck, det var sjovt. Jeg skal... der kom en. Der kommer lidt et skelet. Fuck, jeg fik et chok egentlig. Jeg var over på den der P. Jeg ved dem. Nej, det Altså, er ikke Bare derfor et chok af Minecraft, ikke? Jeg skal fucking aldrig spille Five Nights at Freddy's. Selvom jeg har det på min iPad. Og jeg har klaret det 3 gange. det der er kun 3 af de der basicale. Men jeg vil sige noget. Jeg synes faktisk, FNAF 4 er det uhyggeligste FNAF game. Hvorfor kæmper han bare mod mig? Er han totalt fjern oven i sit fucking hoved? Så skal jeg jo flygte. Ja. Oh nej. Ja, dø, bitch! Hey, hvorfor er der en af de der der er en af de der bitches under mig? Ej, okay, der kommer en skelet. Fuck, hvad er det for en lyd? Det er med kampråb. Hvorfor faldt jeg lige ned? Hvorfor faldt jeg ned? Da jeg prøvede at hoppe over på en galge. I don't know, bitch. Jeg er ikke en bitch. Det er dig. Nej, det kan jeg Au! Kom nu! Fucking løb hurtigere, for helvede! Jeg gider ikke dø. Victor, er der en efter mig? Er der? Nej, jeg spurgte, om der var en efter mig. Jeg ved Var ikke der? lige, hvor du er. Jeg er lige herovre. Kan du se mig hoppe? Hey der. Herovre, Victor. Kan du se mig? Jeg står sådan lidt og holder lav profil her på brønden. Lav profil. Og der er en efter dig, ja. Okay. Det lyder farligt. The fuck? Så er det bare et hoved. Jamen, det er også fint nok. Det er lige meget. Ja. Fuck, jeg skal skide egentlig. Spurt. Ja. Jeg snakker også sådan lidt til mig selv. Ja, og eller min taktik i min kanal, det er, at vi bare løber.
Nej, lige dernede. What Han the kommer aldrig. fuck laver han? Nå, så livede han. Kan jeg prøve at komme derover? Det gik meget godt. Der er mange, eller nu der er flere af Jeg de har der. ondt i halsen, fordi jeg råbte lige før. Du skal jo ikke lede mig over mod mig! Mig, eller? Uh, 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 uh. Fuck. Faktisk lidt svært derovre her til sidst. Fuck! Vi er ikke mange tilbage. 7. Oh fuck. Jeg kan ikke lide det her. Ja. Nej! Victor, slap af, for fuck's sake! For svin, mand. Det er kraften, man til dræbe dig. Jeg fik ikke et tjekke. Der kom bare sådan et Fuck, fucking skelet. de er lige efter mig. Victor! Jeg har kun 3 HP. Only. Er Lige han efter mig? Ja. Okay. Kan man ikke gøre et andet, så man overlever? Han er efter mig. Han er efter mig. Nej. Rip headphone lyser. V3. Fuck, jeg har 1 HP, Victor. 1 HP. Jeg havde 2 HP, og så smadrede jeg min hånd ned i mit tastatur. Hjælp, Victor! Victor! Fuck! Nå, jeg kom på 3. pladsen. Tak for til med. Husk at like, subscribe, vi skal have mere til kanalen ud af, vi ses. Ja, præcis. How to afslutte. Ja, husk at like og subscribe, og I må meget gerne subscribe, fordi ja. Subscribe Hunter. Nu har jeg fået et game loot. Yeah. Jeg fandt 14 millioner. Fuck, man finder egentlig meget. Nå, men i hvert fald, tak fordi I så med. Husk at like og subscribe, og vi ses.